Halløj så med jer, det er Claus Asmussen her. Og det er Willy Pedersen her. Og den 10. september kl. 20 skal jeg til Hvidovre. Jeg skal spille i Kometen sammen med Willy. Det er jeg også med. Jeg voksede op i Hvidovre. Jeg har boet der flere år. Hvidovre, det er mit gamle mekka. Gamle hut. Hvidovre er i virkeligheden en vej. Altså, Hvidovre, det er et hospital. Har du aldrig haft nogen liggende på Hvidovre? Det ved jeg ikke. Jeg boede midt på Hvidovrevej. Så... Jeg har meget at takke Hvidovre for. Jeg gik på Rigsbjergskolen. Der var hvor stor den var. Ja, der gik 380. Satans også. Jeg lærte at spille klaver i Hvidovre. Det må jeg nok sige. Det gjorde jeg på noget, der hed Arnold Nielsens Boulevard. Og ved du hvad jeg også lærte i Hvidovre? Jeg lærte at slås i Hvidovre. Det var noget, der hed Bredalspark. Hold kæft, hvor fik jeg mange tæsk. Men jeg lærte det til sidst. Det vil sige, at du kommer med ud og spille der den 10. september. Ja, jeg glæder mig faktisk. Jeg har aldrig været i Kometen. Jeg glæder mig til at vise dem alle sammen, at jeg lærte lidt nede på Arnold Nielsens. Det skal du få lov til den 10. september. Promise? Yes. God. Hvorfor har du ikke taget nogen bukser på? Mine ben er bare for kort. Han har kulør, og har humør.